Hey, kan du ikke lige sige, hvor fanden er henne? Kan du ikke lige sige, hvor fanden er henne? Du er en dusk, mand. Du går rundt ude midt på Banegårds Plads. Sgu da ingen detaljer, mand. Hvad fanden hedder byen? Byen hedder Aarhus. Og filmen hedder Aarhus by Night. En ny følsom erindringsfilm af Niels Mandrups. Efter succeserne Kundskabens Træ og Skønheden og Udyret, vender Niels Malmors nu tilbage med et nyt filmepos. Om den gang, da Aarhus blev taget på scenen af et københavnsk filmhold. Jeg ved godt, det er lidt sent, men jeg vil godt springe fra. Ej, Lisa, det kan du sørge med dig ikke. Hvorfor ved du det? Ja, det er så på grund af de erotiske scener. Men det er jo ingenting. Nej, men Michael, han har sagt, at hvis jeg er med i filmen, så er der 95% sandsynlighed for, at han ikke vil komme sammen med mig bagefter. Og jeg har skrevet dit navn udenpå, ikke? Og så har jeg købt en hel masse stjerner og flag. Og hver gang du får fat i en ny dame, så kommer du hos mig, så får du et lille flag. Se, du har allerede fået et lille flag med dato på det. Ved du, hvad han sagde? Skal du have kølle din døde rotte? Så sagde hun, ja! Er det styrende? De lever et vildt liv, og jeg føler, jeg er nødt til at følge lidt med. Nej, for det der. Det der lukkede, det der sensuelle stemning, det der hulestemning, jeg tror. Nice to meet the locals. Lise, du skal bare gøre, som vi har aftalt. Mm. Skal vi prøve igen? Ja. Du er Frederik. Helt ærlig. Hvem vil du helst bolle her i Aarhus? Det eneste, der interesserer mig, det er at lave en god film. Frederik, jeg synes bare, du skulle vide, at hun var meget ked af, at du ikke var der. Hun var meget ked af det. Hallo? Er der nogen hjemme? Frederik har en rutebil. Nej, det passer ikke. Det er nemlig et hotel. Eller er det et hotel? Aarhus by Night.